den til jer. Men først så skal vi lige synge en velkomstsang til jer. Så vi skal have alle 5. klasserne på scenen. Hvor befinder du dig henne? Blondine siger, jeg befinder mig på Kristen Børnegårdsgade. Alarmcentralen ved åbenbart ikke, hvor det ligger, men så spørger de hende, om hun gider stave til det. Så siger hun, ja, jeg ved i hvert fald, det starter med K. Ej, ved du hvad, jeg slår en bar over på Nytorv, kan I komme og hente hende der? Der også noget ret mærkeligt lige for noget tid siden, da jeg var i Paris. Der var en del myg dernede på den tid, men der er der en fordel med myg. Modsat skolelærer, så irriterer de kun om sommeren. Men på den rejse skete der også noget ret andet, noget andet mærkeligt, da jeg var på vej dernede i flyet. Der sad en foran mig, hvor der skulle da sådan kom forbi og spurgte, om han ville have min nykort, og så sagde nej tak, jeg ville da meget hellere have passagerkortet, der er noget på, jeg kan spise, så regnede med, at han var en kanibal. Nå, samme dag jeg også kom gående ned i Kristen Børnegårdsgade, kom jeg længere forbi noget for en barn senere på aftenen. Jeg var nok stiv, men det er også lige meget. Nå, men så stod der 17 blondiner ude foran. Så tænkte jeg, hvorfor i alverden går de ikke ind? Så går vagten også over og spørger, hvorfor de ikke går ind. De svarer så, skal man ikke være 18 år? Eller 18? Skal man ikke være 18 for at komme ind? Så siger vagten, hvor mange år er du? Blondinen svarer, jeg er 25. Nå, siger vagten. Ved du hvad, du må gerne gå ind. I er 17, det er helt fint. Thank you.
skete faktisk også noget ret mærkeligt på McDonald's, og jeg tror, jeg også vil synes, det er mærkeligt foran mig, hvor der stod dem det her, der tager bestilling og den slags, og der skete simpelthen det, at der var en, der var skændt, så der blev sagt, hør her, det er da mærkeligt, lige ikke sælger rigtig børn i børnemenuen. Hvad er det for noget? Hvorfor hedder det en børnemenu, hvis ikke der er børn med? Så vi kan i fag har det sikkert. Ja, vi er færdige. Hvor var det bare sjovt? Ja, det var det. Nu skal vi til et tryllehold med Lasse og Kieran og Anders. Her kommer de! Mine damer og herrer, vi vil lave et tryllenummer. Det hedder det psykiske vindrue. Vi vil få den her vindrue til at komme over vandet. Op ved hjælp af min egen psykiske kraft. Ja, der sker lige noget. Ja, sådan er det godt. Nu æde på det her ting. Han siger, at smager lort til. Ja, det smager lort til, det ved vi godt. Du burde ikke lave det. Nu er det lort. Ja, vi skal have en frivillig. Hvem så vil? Jamen. Det må gerne være en voksen. Jeg er en herovre. En voksen? Okay. Hun er modig, i stedet for de der voksne der. Man skulle tro, at den her lille pige var en voksen i forhold til jer. Nå, hvad hedder du? Inas. Inas? Okay, giv Inas en stor hånd. Nu er Anders blandt portene. Okay, Inas. Tag kortene og sæt dem en af gangen i en lille grim bunke. Ikke alt for grim. Du stopper bare, når du er løst. Nu vil jeg prøve at forudse det øverste kort. Herinde står der navnet på det øverste kort. Tag konvolutten. Tag kortet. Tag et lille kort op. Og der står... Klør 2. Lad os se, hvad det øverste kort er. Klør 2. Der hedder Ved og Lykke, og I må gerne synge med på omkvædet. Then I
musikhold. Her kommer de. Giv dem en stor hånd. Do you ever feel like a plastic bag drifting through the wind, wanting to start again? Do you ever feel you're so paper thin, like a house of cards, no one caving in? Do you ever feel already buried deep, 6 feet under screens and no one seems to hear a thing? Do you know that there's still a chance for you? There's a spark in you, you just gotta ignite the light and let it shine just on the night, like the 4th of July. 'Cause baby, you're a firework. Give a show of your work. Make it go as you shoot across the sky. Ja, og det er pigerne, der skal danse til Show & Cold med Five for This Love. Og det er Sara med Min, Gisem og Kimberly. Too much of anything can make you sick. Even the good can be a curse. Makes it hard to know which road to go down. Knowing too much can get you hurt. Is it better? Is it worse? Are we sitting in reverse? It's just like we're going backwards. I know where I want this to go. Driving fast, but let's go slow. What I don't wanna do is crash, no. Just know that you're not in this thing alone. There's always a place in here that you can call home. Whenever you feel like you're growing apart, let's just go back to the start. Oh. Anything that's worth having, sure enough worth fighting for. Friends out of the question, we think it's tough, gotta find some more. We gotta fight, fight for this love. We gotta fight, fight for this love. We gotta fight, fight for this love. If it's worth having, it's worth fighting for. Oh. Now every day ain't gonna be no picnic. Love ain't no walk in the park. All you can do is make the best of it now. Can't be afraid of the dark. Just know that you're not in this thing alone. There's always a place in me that you can call home. Whenever you feel like we're going apart, let's just go back to the start. Sure enough, we're fighting for. Freedom's out of the question. When it gets tough, gotta fight some more. We gotta fight, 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 fight for this love. We gotta fight, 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 fight for this love. We gotta fight, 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 fight for this love. If it's what happiness we're fighting for.
Okay, andet spørgsmål. Hvor mange elever er der på hele skolen? A. Cirka 745. B. Cirka 700. D. Cirka 800. Du sagde 360.
Okay, nu skal vi til en anden vanddrikningskonkurrence. I får nogle glas der. Tag et glas. Okay, den der bliver først færdig vinder. Ja, det gælder jo om, hvem der drikker den hurtigst først, det er klart. I skal sætte glasset ned på gulvet her, når der er I færdige. Okay, når jeg siger nu. Nu! Nu skal vi til endnu tryllenummer med Tobias, Shay og Frederik, der kalder sig Det Magiske Sjove Hold. Det ser ud til, at vi lige mangler vores assistent. Tulle! Hej Tulle! Ja, vi skal så i dag trylle for jer. Her er Den Magiske Ost og mig, Frederik Kulier. Vi skal have nogle små tryllerier med jer her i dag. Og vi skal bruge en frivillig til vores første nummer. Dig, der sidder over i den hvide. Hvad hedder du? Se. Okay. I dag skal jeg vise dig et lille kort trick. Du kan holde en kronetulle. Tag de to øverste kort. Jeg må ikke se. Kan du huske den? Vis det til publikum. Kan I huske kortene? Ja. Helt sikkert? Ja. Læg dem ind midt i bunken et tilfældigt sted. Ja, godt. Godt. Tulle, hvis du så gider lige at puste på det. Og Den Magiske Ost, hvis du også gider. Er vi enige med, at det var de to kort? Ja. Og Tulle, hvis du lige tager mikrofonen. Jeg skal bruge en frivillig. Vi bruger bare ham. Vælg et kort. Kun et. Har I set det? Ja. Det er virkelig vigtigt at huske, at det er ikke helt rigtigt. Tak skal I have.
gør jeg. Det siger du bare for at være sej. Som om, at jeg er sej. Jeg er også sej. Hey, lad os bare komme videre. Okay, men næste... Nu skal vi til endnu tryllerhånd med Emre den Magiske og Jakob, hans assistent. Let's go.
er. Og her kommer de. Godaften, mine damer og herrer. Jeg hedder Pelle Vennegård, og jeg vil gerne starte med at byde velkommen til tøserne. Her kommer de. Læge Bente. Nadine. Rock Mama. Sporty, Hippie Lisa. Sporty Karoline. Og til sidst, men ikke mindst, Lady Gaga. Godaften, tøser. Er I klar til dagens første mand? Ja. Her kommer han. Hej, jeg er Bum Nielsen. Jeg er 5-2 år. Hvorfor har du allerede slukket sport i Karoline? Du er slet ikke sport nok til mig. Jeg træner mandag håndbold, tirsdag fodbold, onsdag judo, torsdag tennis, fredag badminton, og i lørdags vandt jeg den her judomedalje. Men det program er slet tid til mig. Så kan du slå på mig. Nu skal du fortælle pigerne, hvad du laver i din fritid. Jamen, jeg elsker at fiske ude på havet. Det er meget dejligt at spise på. Jeg elsker det. Hvorfor slukkede du det, Diva? Mig? Jeg skal jo have en, der kan betale min husleje, og en, der er rig, og en, der er pæn i min Ferrari. Hvad er din kommentar, Bob? I er piger under min standard. Jeg er klar for, at jeg tjener på mine fiskekugler. Nå, men denne gang blev det ikke til noget, Bob. Vi kan tage en håndbar efter. Nå, piger, men denne gang blev det ikke til noget. Er I klar til dagens anden mand? Her kommer han. Hej tøser, jeg hedder Jack, jeg er 23 år. Hvorfor slukkede du, Hippie Lisa? Du ligner slet ikke en, der tænker på naturen. Det er virkelig vigtigt, at os mennesker, vi skal hjælpe planeten. Og hvorfor slukkede du, The 50? Din tøjstil og musiksmag er kikset, mand. Hvad laver du så i din fritid, Jack? Som I kan se, er jeg en rockstjerne og spiller nede på strået. Hvorfor slukkede du, Læge Bente? Altså, du er alt for uhygienisk til mig. Jeg er jo ved at blive rønt. Jeg har masser af rønspænding. Penge betyder ingenting for mig. Kærlighed er meget vigtigere, men jeg er også læge. Jeg kan tjene mine egne gode penge, og jeg kan i hvert fald tjene mange flere penge, end du kan. Nå, okay. Og hvorfor slukkede du rock, mamma? Altså, jeg er den eneste rockstjerne i det her univers, så du er droppet. Ja! Yeah! Og dig, Lady Gaga. Hvorfor slukkede du? Altså, jeg har tre ting at sige til dig. 1. Jeg blev rockt. 2. Jeg er legende. Og 3. Jeg riser pokerface. Nå, Jack. Hvad laver du, når du kan rockstjerne? Jeg går til irsk folkedans. Hvad er det, kan lide? Så er du den eneste, som ikke har slukket sport i Karoline? Ja, irsk folkedans er jo lige mit speciale. Jeg er tidligere Danmarksmester. Okay. Vil du på date med sport i Karoline, Jack? Ja, det vil jeg gerne. Okay.
I så med. Det var alt for i dag. Hej. Men nu er vi kommet til det sidste stykke, hvor danserne kommer ind og danser til Chris Brown. Men ja, yeah, og det er Mathilde, M-A-R, M-A-S, Jasmin, Lea. Og giv dem en stor hånd. Og Niklas og Musin. Og Jonathan. Thank you.
tage.